Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hjertelig velkommen til Silke. Jeg hedder Silke, og jeg går i klasse med Naja. Og ja, ja det var jeg det. Er 14 år. Ja, det var det. Kig der nu. Ja. I dag, der skal ske noget mega spændende. Ja, for vi skal nemlig i Tivoli i Haderslev, og det bliver så hyggeligt. Mega hyggeligt, og det er altså sådan, det er godt nok sådan meget... Måske lidt fasen Tivoli, men ja. Det bliver alligevel hyggeligt, og vi vil alligevel godt tage jer med. Jeg har nærmest ingen strøm, så der er mange klip, der nok kommer til at være på min telefon, men det må vi bare lige leve med. Men vi skal egentlig bare med bussen klokken sådan cirka 2:30. Men vi skal egentlig bare med bussen, og så ses vi egentlig bare i bussen. Yes. Vi sidder i bussen nu, og det kan godt være, det er lidt svært at høre os. Derfor så det larmer virkelig meget. Vi holder den lige hernede, så vi kan høre os. Fordi det larmer så meget. Virkelig meget. Vi er nærmest det eneste i bussen. Jeg tror, der sidder tre andre. Hvad? Tre andre eller fire andre. Ja, der sidder tre eller fire andre i bussen. Men vi er på vej til Haderslev, og så når vi så er kommet til Haderslev på busstationen, skal vi gå sygt langt for at komme hen til der Tivoli. Ja. Men det er fint nok. Vi er kommet herhen, og der er sådan, et togting. Ej. Men vi vil have tænkt os at prøve den her nu. Det er godt nok lidt sløret, men hvor den kører rundt. Ja. Så jeg tænker, vi prøver måske at se, om vi kan filme lidt i skjul, men jeg tror, det er lidt svært. Ja, det tror jeg. Men vi prøver, og hvis det ikke, så, ja, så ses vi, når vi har prøvet den. Oh, ej, de der... Nu så er vi her, og vi prøver at finde et skjul, men jeg ved ikke, om vi kommer til at kunne finde for meget, fordi at det er virkelig sådan, en vild en, det her. Det Nu har vi taget en lille pause og taget en is og slush ice og bacon chips. Vi er på
lidt, der er lige lidt musik, men jeg har skiftet tøj, fordi jeg gad ikke den der kort kjorte mere, så jeg har skiftet tøj. Jeg har skiftet tøj, og Silke hun har ikke skiftet tøj. Nej. Og nu skal vi ud igen. Yeah. Vi har prøvet en masse biografer, skulle jeg sige, karuseller. Yeah. Og bare roligt, vi går ikke, og jeg får tæring. What the flip. Vi går bare rundt med sådan en her billet, fordi vi skal tilbage igen, men vi er lige gået på tvivlet, som er langt derovre. Fordi at vi skal på Mac'en. Vi skal på Mac'en og have aftensmad, og klokken er, hvad er klokken? Klokken er 7:30, og vi bliver hentet klokken 10. Af mine forældre. Ja, tak. Det er 23 grader, så det er virkelig dejligt vejr. Sygt godt vejr. Og det, bare været, det har været sådan 26 grader i dag, og så nu er det sgu nummer 23, men fuld sol hele aftenen. Det var virkelig godt vejr. Det der tvivl i over, det lukker klokken 24, så det er sådan sygt dejligt. Det er lidt koldere, men yeah, vi sidder her på McDonald's. Det er fint nok. Ikke reklame på McDonald's, det her. Nej. Og vi sidder her udenfor. Men det er sådan, det er ret rart. Det er sådan en god temperatur. Ja, det er sådan virkelig okay. Varmt. Ja, præcis. Indenfor var det sådan alt for varmt. Men det er fint nok. Nu så vi bare spiser og hygger med det. We are on the way to the Tivoli igen. Og vi er faktisk allerede startet derhenne. Vi går ikke over for rødt, for det må man ikke. Og vi fik bare lige samlet en ballon. Der er virkelig mange biler. Der sker noget i den her store by. For det gør der meget. Men nu er vi på vej hen til Tivoli igen. Og så skal vi prøver at lede efter en skraldespand. Prøv at lede efter en skraldespand. Der er en derovre. Ja. Okay, ja, så katastrofisk. Nå, og så skal vi hen og prøve lidt. Nu er vi tilbage på kameraet, og vi har prøvet den der karusel, den der snurrer rundt sådan 7 gange. Så, nu, 7 gange, ja. Og nu skal vi købe nye billetter. Vi har brugt 10 halv 10. Ja, nu skal vi købe 10 flere, så at vi kan prøve endnu flere. Yes. Silkes far kommer og henter os nu. Klokken er 10:02. 10:02. Det er faktisk 2 minutter over 10. Ja, ups. Og vi har fået prøvet en masse karuseller siden. Det var sygt hyggeligt. Ja, det var virkelig hyggeligt, og sådan, vi fik set sådan solnedgang. Der er stadig også lidt solnedgang. Og imens man sidder i karusellen. Det var virkelig hyggeligt. Vi fik dog desværre ikke set karusellerne i mørket, men det var nej, 30 det, det gav vi vildt godt, men det, vi fik det alligevel set lidt, fordi det var sådan lidt mørkere. Ja. Super ikke. Og jeg har faktisk filmet nærmest hele den her video på min telefon, fordi at vores kamera er løbet død, og den fungerer ikke, og er virkelig tørt. Men ja, det er virkelig tørt. Vi skal hjem endnu, så jeg tænker bare, at vi ses i morges. Vi kom hjem, og det, altså sådan, det er lidt tid siden, vi kom hjem, men klokken er 11. Yes. Og vi har sat og snakket med min mor og far, fordi jeg har nogle venner på besøg. Og drikker. Drikker Pepsi Max, PS Max. Og nu har vi tænkt sig at nu havde vi tænkt også at gå live på Instagram, fordi det har vi lovet folk, og det, ja, vi elsker at gå live på Instagram. Så vi tænker, at vi vil gå live på Instagram og snakke med nogle af jer. Yes.